Har du hørt rygter om håndklædepølsen? Den er mega smart, hvis man skal vride vand ud af håndvaskede tekstiler eller nyskyllede broderier. Hvis du godt kunne tænke dig at lære, hvordan man gør, så har du havnet det helt rigtige sted. Kom med indenfor. Håndklædepølsen er et rigtig snedigt trick til, hvis man skal have større vandmængder ud af håndvaskede tekstiler. Det kan fx være, fordi du har broderet med soloflis på noget, der ikke kan komme i vaskemaskinen. Det kan være, hvis du har broderet et eller andet meget sart med fin silketråd eller på en uld, der ikke kan tåle at komme i vaskemaskinen. Det kan også være, hvis du har vasket en striktrøje for eksempel, som jo ikke kan tåle at hænge til tørre. Og hvis de er blevet vasket ved finvask, så er de tit meget fulde af vand. Også hvis man har vasket dem i hånden, så vil der være en del vand, man ikke kan klemme ud af stoffet. Og så er det håndklædepølsen her, den er et rigtig godt trick. Lad os kigge på det. Tekstiler, der vaskes i hånden, skal typisk vaskes ved et lunken vand. Det vil sige, det er hverken varmt eller koldt, men sådan ret perfekt kropstemperatur. Man kalder det også for kulslået, det vil sige koldt vand, der lige har fået et lille skvæt varmt vand slået i sig. Vask dit tekstil eller dit broderi efter den vaskemetode, der passer til stoffet og til broderiet. Når du er færdig med at vaske, så hælder du vandet fra. Og så vrider du aldrig nogensinde dit stof, men klem vandet ud af. Hvis man vrider det, så kan man komme til at vride stoffets fibre meget, meget skæve og komme til at ødelægge sin tekstilgenstand. Det gælder især for strik, som jo har det med at vokse rigtig meget. Så klem så meget du overhovedet kan med hænderne. Ja, og så bruger vi håndklædepølsen til at klemme resten ud. Vælg et håndklæde, der er bredere og længere end det, du skal vride vandet ud af. Hvis det er meget stort, så kan du bruge 2 håndklæder samtidig. Når broderiet er skyllet, så lægger man sit håndklæde på gulvet. Og så tager man sit våde tekstil, lægger det oven på håndklædet, så det er fint og glat. Og så lige fold enden af håndklædet over. Nu er det her håndklæde ret stort, det behøver altså ikke at være helt så stort. Så folder man, og man kan lige med fordel ryste lagene lidt på plads undervejs, så de ikke ligger og folder alt for meget. Sådan der. Og så går man så en lille tur på sin håndklædepølse. Sådan. Hvis det er noget meget kraftigt, man skal presse vand ud af, for eksempel et meget stort tykt stykke uld, så kan det være en fordel at gøre det 2 gange, altså gøre det igen med et friskt håndklæde, fordi de kan indeholde rigtig, rigtig meget vand. Men normalt så er 1 tur mere end rigeligt. Hvis det er broderi, som du har klemt vand ud af, så vil jeg anbefale, at du presser stoffet med det samme, så du får et sprødt og lækkert udtryk. Hvis det er en striktrøje, så læg trøjen på et friskt håndklæde oven på tørrestativet, indtil den er helt tør. Hvis det er noget andet, så kan man jo enten presse det ligesom med broderiet, eller hænge det direkte på tørrestativet eller en bøjle til at tørre færdigt. Det var, hvad der var at sige om håndklædepølsen. Jeg håber, du får en masse god gavn af det lille trick. Som altid, så kan du trykke på logoet nede i hjørnet, hvis du gerne vil abonnere på min kanal og følge med i alle de videoer, jeg kommer til at lave fremover. Hvis du gerne vil følge med på daglig basis, så er det Instagram eller min Facebook-side, og links til dem ligger hernede i videobeskrivelsen. Hvis du har andre gode tips og tricks til, hvordan man kan få
vasket sine broderitekstiler, eller få vand ud af dem, eller tørre dem, eller noget som helst andet, så skriv en kommentar og del det med alle os andre. Det vil være så dejligt. Indtil vi ses næste gang, rigtig god fornøjelse og rigtig god hygge.